西。嗨。Jeg hedder Hans Peter Mikkelsen. Jeg er 67 år. Jeg har været medlem her i KB i 23 år, og jeg er tennisspiller. Personligt synes jeg, det er en utrolig positiv gestus, at man sådan hilser på hinanden. Og det behøves jo ikke nødvendigvis at give hånd, men sådan lige få lidt øjenkontakt og siger hej. Og jeg synes faktisk, vi er rigtig gode til det her på KB. Mit navn er Rebecca. Jeg er 15 år gammel og spiller tennis her på KB, hvor jeg har spillet i de seneste 3 år. Der findes ikke noget bedre, end når man ankommer på anlægget, og de første 2 personer, man møder, smiler eller siger hej til en. Det gør hele ens dag bedre, men også træningen. Jeg hedder Thomas, og jeg kommer meget på KB. Jeg spiller fodbold på plus 40 og plus 45, og så spiller jeg tennis af og til. Måske 1 til 2 gange om ugen. Jeg hedder Madikken. Jeg er 10 år gammel. Jeg er gået i KB i 1 år, og jeg spiller tennis. Jeg hedder Emilia, og jeg er 10 år gammel, og jeg har gået i KB i 3-4 år, og jeg spiller tennis. Jeg synes, det betyder ret meget, fordi man føler sig mere velkommen på den måde, end hvis man bare kommer til træning, og der er ikke rigtig nogen, der siger hej. Jeg hedder Cecilie Funder, jeg er 15 år gammel. Jeg har spillet her på KB tennis, siden jeg var 7 år gammel. Det føles jo rart at komme herover, hvis det er alle, som man kan hilse på, ikke? Det gør det dejligt at komme til træning, man kommer i bedre humør af det. Hej, jeg hedder Malte. Jeg er 10 år. Jeg har spillet her i klubben i 4 år. Det er sådan mest dem, jeg kender, som jeg siger hej til, og for andre siger hej til mig. Men for også dem, jeg kender lidt, der siger de også hej til mig. Så jeg tænker, det er rimelig godt i forhold til KB. Jeg hedder Martha, og jeg er 12 år gammel, og jeg har spillet tennis i cirka 7 år nu. Her i KB har vi sådan et godt fællesskab, hvor vi ligesom hilser på hinanden, fordi vi kender hinanden, og vi spiller sammen. Jeg synes, fællesskabet er rigtig godt her på KB. Selvfølgelig er der altid noget, man kan forbedre, men jeg synes, folk er rigtig gode til at hilse på hinanden og smile til hinanden på trods af alder og køn. Jeg tror, det giver et bedre sammenhold i klubben. Det styrker nok det sociale lidt, at alle kan snakke med hinanden, og at man er glad, når man kommer til træning. Hej, jeg hedder Willem. Jeg er 11 år gammel. Jeg spiller i KB, og her har jeg gået i 6 år, og det er rigtig godt, og jeg elsker at gå her. Det vil bare opfordre alle til ligesom at hilse på hinanden og lige spørge, hvordan går det, og sådan ikke have alt for travlt, fordi vi kommer meget sådan, når vi har et hul i kalenderen.